Hvor langt er det stykke? Det er det, man mener med radianer. Når vi taler om radianer, så mener vi buelængden. Længden af det her snor her. Hvor langt er det? Det kalder vi for x. Fordi jeg bruger bogstaver. Det er radianer i en cirkel. Nu skal jeg så bare forklare, at hvis jeg er herover, det er 0 radianer. Hvis jeg er her, normalt hedder det 90 grader. Hvis jeg bruger vinkler, så hedder det 90 grader. Men nu hedder det så pi halve, fordi halvdelen af en cirkel, det er pi. Så det betyder afstanden, eller hvis jeg har en snor, jeg lægger den herover og går hele vejen rundt om det her kant, så vil den være 3,14 cm, hvis vi måler det i centimeter. Okay? Så det er omkredsen, ikke? Eller jeg kan også sige omkreds, jeg er ligeglad. Så det er omkredsen af en cirkel. Her vil så være 1,5 pi, fordi vi starter herfra. Så det er altid udgangspunkt her, så går vi hele vejen rundt om, så er der 1,5 pi. Herfra hele vejen rundt, så er vi nået til 2 pi. Så er vi gået hele vejen rundt om. Så hele vejen rundt om min cirkel, det er cirka 6,28 eller andet, eller 2 pi. Det er det, ikke? 6,66. Kofi? Ja. Jeg forstår stadig ikke helt, hvorfor man så opgiver det i x, hvis man opgiver det i pi, eller forstår du, hvad jeg mener? Hvorfor X er bare fordi, i stedet for at skal skrive radianer, ligesom vinkler bliver angivet med v. Ja. Ja, det er bare et notation. Fordi så det er, hvis det er pi, siger man så pi x, for hvis det er pi... Nej. Hvis nu man siger, der er så meget en pi radian, kan man sige det? Ja. Men så er det 1 pi x? Nej, enten siger du radianer, eller siger du radianer kalder jeg for x. Hvornår bruger man så x? Kommer her. Okay. Nu vil jeg gerne angive en tabel over det, ikke? Så det er vigtigt, at I angiver herover, at for eksempel, nu kommer der, x. Når man gerne vil angive koordinaterne for p. P er defineret som cosinus til x, sinus til x. Det vil sige, hvis jeg står her, så er den jo en vis radian. Den radian kalder jeg for x. Herfra det, altså, den har et eller andet tal. Jeg kender ikke tallet, så jeg kalder den for x. Og det er det, der betyder radianerne, ikke? Så siger jeg bare, du kan finde koordinaterne til p, fordi cosinus måles på x-aksen, og sinus måles på y-aksen. Så hvis jeg gerne vil finde ud af, hvad er koordinaterne til p, så skal jeg gøre det her. Jeg finder cosinus til x, og hvis jeg kender radianerne, så kan jeg finde ud af punktet p. Så nu tager vi det. Så husk, x betyder radianer. Jeg gider ikke at skrive radianer hele tiden, så vi laver et x. Det er nemmere. Nu laver vi en tabel. Cosinus først. Så hvis radianerne er 0, så hvis x er 0, så hvis jeg står her, så for at sige radianer, så siger jeg, hvis x er lige med 0, eller sige, hvis radianerne er her, hvis jeg står herover, hvad er cosinusværdien? Husk, vi starter altid fra centrum. Okay? Fordi cosinus måles på x-aksen, så jeg lever kun herover, når det handler om cosinus. Så hvis jeg er herover, hvad er cosinusværdien? 1. Fordi radianerne er 1, ikke? Så hvis jeg står ved 0, her, det er 0, så er cosinusværdien 1. Mener du ikke radius er 1? Hvad? Du sagde radianerne er 1. Mener du ikke radius? Hvis jeg står ved 0 radian, jeg står ved det her kant. Jamen du sagde bare, at radianen var 1 der. Nej, Du mener radius 1. cosinusværdien er 1. Fordi x-aksen, der går fra 0 til 1. Cosinus måles på x-aksen, ja, men radianerne det er 0. Ja. Så jeg står her, radianerne er her. 0 radian, pi halve radian. Så det vil sige, at jeg står her, så er jeg pi halve radian. Her, der er det pi radian. Halvanden pi, der står ved kanterne. Kanterne er radianerne. Men indvendigt, der er det cosinus og sinus. Så kanterne, det er radianerne, som vi kalder for x. Indvendigt, det er cosinus, heroppe er det sinus. Så halvanden pi, 2 pi radian. Så skal jeg kigge på, nu kigger jeg på x-værdien. Når jeg står her, så er x-værdien 1. Hvis jeg står her, så er x-værdien 0. Hvis jeg står her, så er x-værdien minus 1. Fordi det er den anden vej.
hvis jeg står ved 1,5 pi, så er x-værdien 0. Og ved 2 pi, så er det 1 igen, for jeg kommer tilbage til udgangspunktet. Så er man færdig med cosinus. Så man bevæger sig rundt om omkredsen, og det er omkredsen, der er radianer, ikke? Så skal man aflæse x-værdierne for hver punkt. Så er vi færdige med cosinus, så tager jeg kanterne igen. Hvis jeg står her, sinus, det måles på y-aksen. Y-værdien her, den er 0, fordi du er på x-aksen. Hvis jeg står her, y, det er 1. Det er y-værdien nu, ikke? Nu handler det kun om det her streg. Hvis jeg står her, så er y-værdien 1. Og så videre. Hvis jeg står her, så er vi stadig på første aksen, så den er 0. Og ved 1,5 pi, så er den minus 1. Så er jeg tilbage igen, så er den 0. Nu skal I tegne en skitse af cosinus og sinus og tangens, ikke? Men vi tager cosinus først. Nu vil jeg gerne tegne en graf over det her tabel. Radianerne er herovre. Jeg skriver den samme ting, så jeg bevæger mig rundt om kanten nu, ikke? Det her kant, det her kant, det her kant, det her kant. De skriver jeg på x-aksen. Vi skriver normalt ikke radianer, vi kalder dem bare for x. Så 0 radian, pi halve radian, pi, halvanden pi, 2 pi. Så angiver jeg cosinusværdierne. Ved 0 radian, der er cosinus 1. Så jeg skal bare placere 1 her og minus 1 her. Så der er her. Jeg starter. Så det er skitsen for cosinus. Jeg tegner cosinus nu, ikke? 0. Når den er pi halve, så er den 0. Når den er pi, så er den minus 1. Så er den 0, og så er den 1. Så hvis jeg tog for eksempel p fjerdedele, p sjettedele, så vil man have en funktion, der kontinuer, ser sådan der ud. Så det svarer til, at jeg tager enhedscirklen og ruller den ud og kun kigger på x-aksen, så vil jeg få det her. Sådan noget rollercoaster ride, ikke? Rutsjebanetur. Så tager det her og ruller den ud på x-aksen, så får I det der. Hvis I gerne vil bygge en rutsjebane, så skal I kende til cosinus og sinus. Ja, det er så mange mennesker, der ringer til mig. Jeg skal bruge en anden farve til den anden, ellers bliver I forvirret. Lad os bruge 3 farver. Nu tager vi sinus. Sinus, samme radiantal. Når vi står her, så er sinus 0. Så vi starter her, når det er sinus. Pi halve, der er den 1, så er den 0, så er den minus 1, og så er den tilbage igen. Så sinus ser sådan der ud. Og cosinus ser sådan der ud. De to, så er den cirkel ud. Så tænk på det, som du tager enhedscirklen og ruller den ud. I stedet for at gøre den til en cirkel, jeg fjerner benene, og så vil jeg få det her billede. Så vi er færdige med det her, og når vi snakker om sinus og cosinus, så må vi bare tanke. Periodiske funktioner betyder bare, at det gentager sig. Fordi hvis jeg fortsætter det her graf, hvis jeg går en tur rundt igen, ikke? Igen, det er bare en gentagelse. Det eneste du gør, det er, at du bare gentager den samme billede. Igen og igen. Så periodisk betyder, at det er en gentagelse, ikke? Det er den samme ting, der sker, bare en gentagelse. Så videre, og så videre, og så videre. En Formel 1-bane. Banen er sat. Det kører de der 100 omgange, det er den samme bane helt. Så det er en gentagelse. Efter en bane, så er det bare en gentagelse. Tangens er... Det skal også forklares her først. Så tangens er... Jeg vil gerne måle. Så sinus, det er y-værdierne, ikke herinde. Men jeg laver en ret linje, eller en lodret linje, der tangerer cirklen. Begge veje, ikke? Det var noget tangens. Så fortsætter jeg min punkt P. Det der P. Og jeg fortsætter den med den uden for cirklen. Så det er... Hvis jeg fortsætter den med ret linje uden for cirklen, hvornår den rammer der rammer de hinanden. Den værdi herfra,
herop til, det er tangens. Så tangens er en måles uden for cirklen, men der hvor den tangerer linjen. Så det er det her afstand. Det er også på y-aksen. Men det er bare uden for cirklen. Så tangens vil altid være større end sinus. Fordi sinus er her, så vil tangens altid være lidt større. Fordi det er den samme værdi, den måles bare uden for cirklen. Så det er det. Det er forklaringen. Men vi ved også godt fra C-niveau, at tangens skal skrives sådan der, ikke? Sinus divideret med cosinus. Så det her er definitionen på tangens. Jeg forklarer det geometrisk, ikke? Forklarer det algebraisk. Vi kan se her, det her funktion, der er et problem, når cosinus er 0. Fordi man kan ikke dividere med 0. Fordi den er defineret som sinus divideret med cosinus. Så jeg skal finde ud af, alle de steder, hvor cosinus er 0, der har vi et problem med tangens. Det er blandt andet her og der. Så i de her 2 punkter, der vil tangens opføre sig mærkeligt. Men giver det ikke mening? Fordi hvis jeg står herover, vil de her 2 ting nogensinde kunne tangere, hvis P er her, vil de her 2 linjer nogensinde ramme hinanden? Nej, de er parallelle. Så det giver fin mening, at vi ikke kan finde tangens til det her punkt, fordi den går jo bare opad. Hvis jeg fortsætter linjen, de er parallelle, de vil aldrig ramme hinanden. Giver det mening? Det er derfor, vi har et problem med det. Der. Og ligeledes også der. Ikke? Den er også parallel. Så der er 2 steder på enhedscirklen, hvor cosinus er 0. Det her og der. De vil ikke ramme tangens, fordi de er parallelle. Så tangens har et problem ved pi halve. Så ved pi halve, der laver vi sådan en streg for at indikere, at det ikke findes for tangens. Ligeledes ved halvanden pi. Hvordan for os lidt forvirrende. Et andet farve. Så et andet farve. Der er ikke orange. Der er kun blå. Der er ikke blå her. Så tangens og tangens til pi, det er 0, fordi sinus til pi er 0. Så hvis x er pi, så vil vi få 0 divideret med 1. Så jeg ved, at den går igennem det her punkt. Så tangens ser sådan der ud. Så værdien bliver højere og højere, når det kommer tættere og tættere på de her værdier. Men den gentager sig efter pi. Så tangens har en periode på pi. Den laver den samme billede efter pi. Så næste gang vil den gøre det samme igen. Så den gentager sig, hver gang der er gået pi afstand. Så de andre gentager sig med 2 pi. Det her laver en gentagelse efter 2 pi. Det gør det her også. Men tangens laver en gentagelse efter pi. Så den er hurtigere, og man laver en bane. Den bruger kun 3,14 sekunder på det. De andre bruger 6,28 sekunder. Kan du mene? Fordi den laver det her billede. De andre skal først lave whoop. Den har kun brug for pi for at lave en gentagelse. Den laver det her igen. Næste pi, så vil den gøre den samme igen. Efter pi, den gør den samme igen. Så videre. Den rammer der i 0. Fordi hvad er sinus til pi? Cosinus til pi? 0 divideret med 1. Ja, det er derfor, jeg ved, den går igennem. Ja. Et minus 1. Nej, der er ikke noget, der hedder minus 0. Jo, minus 1, ja, det er også ligegyldigt. Det er ligegyldigt. 0 divideret minus 1, det er stadig 0. Så derfor jeg kan se, at den går igennem det her ved 0, ikke? Hvis du sætter pi ind, så får du 0 divideret med ligegyldigt, hvad det her taler er. Det giver 0. Så derfor den laver det her. Så videre, og så videre, ikke? Så det er det samme ting her også. Gentagelse, det er. Bup, så hopper den. Bup, så hopper den. Bup, så hopper den, og så videre. Men det er kun pi afstand. Den bruger kun pi på det. For at lave en gentagelse. Fordi fra pi halve til halvanden pi, der er gået pi lang. En halv minus halvanden, det er 1. Så det er en hel pi, den bruger på at lave en gentagelse. Det kan I også se her. Ikke? Fordi hvis der er en streg her og en streg her, så bruger den jo det er pi langt der, ikke? En halv cirkel.
Så hopper den, så laver den en halv cirkel igen. Så hopper den, og så videre, og så videre, og så videre. Ikke? Fordi den findes ikke her og her. Der kan den ikke være nogen. Det er spørgsmål 3a. 3b. Hvad er den grønne henne? Ind i posen. Nå, der. Spørgsmål B. Ja, spørgsmål så her. Så periodiske funktioner betyder gentagelser, ikke? De laver gentagelser. Så de der 3 funktioner, de gentager sig. Det her er hurtigt, fordi der er hul i det. På grund af det, ikke? B. Jeg har lagt de her videoer, jeg har ikke fået det endnu, men jeg har lagt et link, hvor I kan klikke på det her link, så vil den forklare det samme ting, som jeg gør. Så har I hvert fald 2 videoer, ikke?